Bane 1, Kasper Olsen på bane 2, Niklas Søde på bane 4, Mike Callis, Niklas Søde på bane 6, og Nikolaj Hardy på bane 7. Og herfra der så det ud som om, at Mike Callis vandt foran Niklas Søde, der igen vandt foran Emil Korsløg, men det er altså helt på egen regning, og det er altså på en skæv vinkel. Men det er sådan, så det ud herfra. I hvert fald tre dobbelt sejr til Sparta. Det tror jeg godt, jeg kan skrive under på. Jeg skal nok nævne resultaterne i tre og længdespring, og selvfølgelig 200 meter lige så hurtigt jeg har dem. I den forbindelse, så vil jeg selvfølgelig sige